kører. Renlighed er en god ting. Jeg har ikke jævlig med det. Ekstra ved. Nej, jeg er mer som betyr. Vi har gjort det. Ja. Fisk. No, Vi har fått tre der borte. Da er det vel three of my own rods. Men da er det bytte i seg skjønne. Men det kan Morten ta. Hvor er de papirene på I byttingen? tried it tonight. Men han sover ikke han nå. I Eller tried han it with er my... Jeg har jo hyttehull i morgen. Ja, det blir jo livsfarlig. Det får for myggen. I helvete, i elven. Han helvetens mann. Han fylte buksen min. Han tok på innsiden. Han fylte buksen min med. Jeg skal fiske i morgen. Skal jeg vasse inni min vanebukse dette? Beklager, sånn. Hva slags lus behandler han da? Beklager. Der og der og der. Så fikk vi øyeblikkelig hjelp av en hyggelig mekaniker fiske. Vi må fiske med kano over, så var det fisk sånn. Men du har de litt fint sted. Og når elven kom, kanskje snart vi vil synke. Så vi hadde en time der nede. Very good. Did you fight well? I'm sorry.
kat. Som Tom siger. Det er på en, jeg tror, det er Toms flue fra sidste år. Jeg har taget den på. Så siger han, ja, drinker fiske? Nej, men man kan leke med tanken. Det er typisk sånn. Ja. Da får vi prøve. Ja. Til allersidst så stod Rune ude i vandet, og jeg gik på stranden, og så kan jeg nå at blive en hovedfast til at fortælle det. Er det en hen eller en hund? Han. Overhovedet ingen tvivl. Nej. Dessuten så er fisken så liten i hermetegn at han vil ikke komme ind under 5 kilos grænsen. Nej. Så ikke med de kilo, vi opererer med. Nej. Hvad tror du, den var? Var kick. Var kraftig. Det er ikke så. Tre 8. 3 9 Det bliver jeg lovet. Ja, det må jeg. Ja, hvad det ikke fører med sig. Ja. Ja. Og du har det ellers godt. Ja. Nå, jeg skal i Vinmonopolet, det er kun 20 kilometer væk. Så det er jo ikke noget problem, når man har lejet en bil med automatgear. Så. Det var en laks på et par kilo. Ja, det var det da. Hørte du ikke det? I går? Jo. Nej, jeg vidste vist heller ikke noget om det, da vi snakkede. Nej, vi kom jo hjem kl. 12. Nej, det var ved 12-tiden. Ja. Ja, så, ja, nej. Ja, så den har vi spist nu. Og så har vi talt lidt om den anden fisk, som ligger ude i fryseren, som jeg har fanget her i middag ved 12-tiden i dag. Selvfølgelig nede i elven der. Ja, det går meget fint, og vi er meget godt tilfredse. Og ja, jeg ved ikke, der var ingen, der havde en vægt i nærheden, men den vejer cirka 4 kilo.
plus minus et eller andet. Ikke minus. 4-5 kilo, det kan jo være en... Men det var en udmærket fisk, en udmærket fight, og alt var helt, som det skulle være.